Berlin er Tysklands hovedstad. Den er opdelt i 12 bydele. Berlinmuren blev sat op i 1961, natten mellem den 12. og 13. august, og faldt 1989, den 9. november. Berlinmuren var 155 km lang med 302 vagtårn og 20 bunkere. I Berlin er der monumenter og seværdigheder. Seværdigheder er der f.eks. Brandenburger Tor, Alexanderplatz, Berlin Zoo, Checkpoint Charlie Museum. Igennem Berlin løber floden Spree. Den løber igennem hele 7 byer.